dag alle sammen. I dag, der sidder vi inde på strandet, og vi sidder inde på Main, og som normalt, eller ikke som helt som normalt, men ja, vi sidder herinde, og i dag, som jeg lige kan vise jer herovre, så har jeg fået skaffet en helt lille kaktus i løbet af den her weekend, der har været her. Det er lige nu søndag, som den nok også bliver uploadet på, men vi sidder herinde, og som I ser her, så er en helt lille kaktus, og jeg skal lige have sådan det her camouflage gear ind, bortset fra skoene, fordi at, eller nej, vi smider skoene ind. Jeg tror nemlig, at jeg har lidt gode her. Men yes, vi har... Den der fylder lidt. Okay, vi har her... Her har vi ingenting, men vi har her... Her har vi en hel inventory fyld. Som vi skal over sælge. Eller en hel chest fyld, tror jeg, jeg mente. Så vi kan lige smide øksen og lidt vær ind her, og så siger vi to stacks mere. Skal lige have skiftet mine sko, fordi jeg har simpelthen fået, hvor er de? Det var ikke dem. Dem der. Jeg har fået et helt vildt godt sæt, som jeg kommer ikke til at bruge i hvert fald lige nu. Men det er helt vildt godt, men jeg bruger faktisk sværet, som er lidt dumt. Okay, jeg skal have et okay godt svær på. Når jeg gav mit ene svær lidt i skammer. Nå, okay. Jeg har nogle sko her, den er dem straight up. Det er meget bedre. Og ja, jeg skal have fikset en hel del af det her gear. Men yes, jeg tænker, vi skal ned til vandmarkedet. Det kan kun gå for langsomt, men i dag, der har jeg en lille ting, jeg gerne vil tale med jer om. Fordi at I spørger rigtig, rigtig meget om, hvornår kommer der en ny video ud, og hvornår kommer der en ny video ud. Og det bliver skrevet til mig konstant, og jeg føler, at jeg gør mit bedste allerede. Jeg ligger næsten en video op dagligt, nogle gange to, og det er fordi, det her er noget, jeg virkelig har lyst til, og jeg synes, det er sjovt. Men der er rigtig mange, der spørger om, hvornår kommer den næste video op, og jeg skal sige, at jeg gør mit bedste, og det er ikke så meget andet at sige til, end at altså uanset om I klager eller ej, så kommer der ikke flere videoer. Også en video, som jeg skulle have optaget, var gået lidt, jeg siger det sådan, det gik ikke særlig godt. Fordi at jeg havde optaget en video, som, hvad det hedder, Dona MC, han havde købt en stak poletter til mig. Og så den optagelse, den er bare gået i vasken, fordi at da jeg optagede det, og jeg gik ind og så det i mappen, så var den helt... det er irriterende der med... jeg tror lige, vi gør sådan her. Sådan. Nu har jeg lidt flot. Men ja, den gik i vasken, og det betyder så, at der ikke kom en video op. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi at det var... Dune, han havde givet en hel stak D2'er billetter, men I kan også se, at jeg havde sådan 3 for mil, og nu har jeg lige solgt det her, og men jeg vandt heller ikke noget jackpot, så men det var lidt ærgerligt, at jeg mistede det footage, men ja, nu prøver vi at optage en til, og lad os håbe, det virker for en gang skyld. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort forkert, men den var bare frossen lige pludselig. Jeg skulle nok have kigget på mit OBS, inden jeg begyndte at filme, fordi jeg tror, jeg havde sat den til at livestream i stedet for. Og det er derfor, den måske er lidt buggy. Men det kan jeg ikke gøre så meget ved, men jeg synes bare, det er ærgerligt at tænke over. Men jeg skal sgu ned igen.
faktisk lidt mere endnu. Jeg tror faktisk, jeg er team med de fleste, der er heroppe, og jeg glæder mig en hel lille til, at der kommer flere heroppe, som en flomse. Den glæder mig til, og jeg glæder mig også til, Freddy kommer op, og selvfølgelig Hyperkick, og jeg ved, ud at se på dem her I Don't Know, på hvad også kommer snart op. De er nogle rigtig flinke øver, og ja, jeg glæder mig til det, fordi det, der kommer rigtig mange op, og der er blevet dannet sådan munken, det er vist en gang, og sådan lidt af hvert, og der begynder bare at komme en hel del herop. Og Kara er, jeg synes Kara ærligt, at Kara er en lille, er en rigtig, rigtig lille forhold til. Det ligesom sådan, er ligesom på en måde A på Freaky-vide, og så sådan derfra. Men altså, det er bare mig. Men jeg tror ikke, der er så meget andet at sige end, at når det nye rank-up kommer op, så har jeg hørt, at det vil koste imellem 50-100 mil. Og det vil betyde, at jeg kommer til at begynde at arbejde rigtig meget. Men jeg kan jo bare ikke gøre så meget, så skal jeg jo ned og mine og sådan noget. Og det tager bare rigtig meget tid. Så det er rigtig ærgerligt, men vi tager lige den her sidste ned her, og så har vi 50 mil, burde vi i hvert fald. Så yes. Men jeg håber, at I kommer, eller I kan lide de her videoer, selvom at jeg hele tiden er nede og sælge og så videre. Men der er bare ikke så meget at lave heroppe i Duo. Og jeg synes bare, det er lidt ærgerligt på en eller anden måde, at det der footage, der gik i stykker. Og det er også derfor, jeg sidder lige nu og venter en hel del på, at det næste rank-up kommer. Hvad er det for en lyd? Men det næste rank-up, som er i Nora. Og ja, det glæder mig ekstremt meget til. Som betyder, at der kommer, når en Nora kommer op og kører, selvom at jeg har hørt fra en hel lille, at der kan gå op til flit eller op til en måned, så vil jeg selvfølgelig, når den kommer, så vil jeg opleve den helt vildt andet. Men jeg har også masser af serier i gang, men strandet er jo herinde. Strandet er jo nok det, der gjorde, at jeg sprang ud som YouTuber her. Så det er derfor, jeg prøver at uploade så meget, jeg nu kan. Herinde fra forhold til de andre steder, altså sådan fortabt og alle de der andre fortabt og sådan, jeg ved ikke hvad der er, ja, og sådan noget, alt muligt. Men ja, det her var mega, den var kort, jeg tror mit skud var 10 minutter, det er nok det bedste. Men yes, vi fik rundet de 50 minutter, 51 minutter faktisk, for at være helt korrekt. Og jeg håber, at faktisk så håber jeg, når at det nye rank op kommer, så håber jeg faktisk, at den vil være på 75 mil, også på grund af mit navn. Nej, jeg håber, den kommer op sådan 70, så alle, fordi allerede, nogle af dem, der lige er ranket op, de har allerede sådan 25 mil, som er rimelig ekstrem. Så det tager ikke så lang tid, man skal bare spille en hel del herinde. Og det er derfor, jeg også har valgt Kaktus om, fordi der er en masse, der sidder herinde og konstant. Der er næsten altid en herinde. Så det, jeg vil sige, det er okay, men jeg vil sige tusind tak, fordi I gider at se med. Det bliver meget ensartet, de her videoer, synes jeg selv. Men altså, kom med idéer. Altså, det er altid. Det siger jeg jo hele tiden. Men
Det er den eneste måde, at... Jeg har ikke så meget andet, og så vi ses i næste video, og så må gerne like, og igen skrive, hvad I har lyst til at se her over video, hvad vi skal lave. Skal jeg lave en video sammen med nogle andre, et eller andet, men hvis der, så skriv i kommentaren, hvad vi skal lave, og så videre. Så yes, det var Jacob, og vi ses i næste video.